selvfølgelig kan man ikke lade være at drømme lidt. Det tror jeg ikke, man kan lade være med. Så nej, selvfølgelig drømmer jeg da om at nå så langt man kan. Man havde jo nogle helt udtalte kompetencer i forhold til hans teknik og hans drev med bolden osv. Så jeg synes, jeg med det samme, jeg så en lidt udansk spiller. En spiller, som har sin største spidskompetence i, at han er rigtig dygtig, når han er retvendt. Altså det pludselig var, vi kunne ikke få ham til at røre en bold, før han blev 5 år. Og så blev han 5 år, og så har han sådan set ikke kunne lade være at røre en bold lige siden. Så, men det kom lige pludselig, og han var rigtig dygtig til det fra starten af, så det er bare at holde ved. Jamen Gustav stiftede jeg bekendtskab med ret tidligt faktisk. Jeg har sådan kendt ham perifereret i en håndfuld år, men selvfølgelig lidt mere intensivt i den periode, jeg har været i klubben. Gustav er glad, først og fremmest. Gustav er en humørspreder, og Gustav er jo også kvæg hans rolle som fodboldspiller. Så tror jeg, at de to ting de hænger meget godt sammen, og Gustav han er glad, når han bliver forbundet med fodbold. Så jeg har sjældent oplevet ham som en person med andet end et smil på læben, og en person, der har glædet sig rigtig meget til at spille fodbold. Så på den måde er han jo, udover at være en Gustav, der fodboldmæssigt kan fylde meget på banen, så er han også en dreng, der er, skal man sige, socialt og i et omklædningsrum med både sin humor og med sin personlighed, også tager en rolle. Det er jo en frisk dreng med masser af energi, har en god humor, altid glad og i godt humør. Ej, der er lidt Ja, der er lidt. Ja, jeg er aktiv pansamler sammen med en ven, så Gustav er en humoristisk fyr. Jeg kan huske, at vi engang var i Aalborg, hvor han havde medbragt en stor hængelås, som han hægtede fast på. Jeg tror, det var Olivers sko. Så stor irritation for Oliver, fordi det er klart at rende rundt med en kæmpe stor hængelås på en sko uden nøgle. Det kan godt, drille lidt på sådan en 18-timers tur i Aalborg. Så hvor han havde den der hængelås fra, og hvad historien var omkring det vidste jeg ikke. Men der har altid været lidt historier og lidt gang i den omkring Gustav. Også lidt om, at Gustav er lidt atypisk af 19 år værd. Der er ikke så meget PlayStation. Men faktisk, så han hører noget af det musik, I måske har lyttet lidt til. Er det korrekt? Ja, det er også klart det bedste musik, der findes. Kan I give nogle eksempler på, hvad det er? Toto, altså vores det der kæmpe fede band, vi hører til, det hører de også. Kim Larsen, Shubidua. Ja. Og vi kan sagtens, når jeg sætter mig i bilen en gang med ham, og når hans playliste kører, så kunne det lige så godt have været en playliste, som jeg havde spillet i 80'erne eller sådan noget. Eller en fest, vi holder herhjemme, hvor vi kunne bruge hans playliste faktisk. Hvem er det, nu holder der med Maserati foran? Går du op i biler? Du kører rundt i en Karl? Jeg kører rundt i en lille Karl, ja. Jeg går sgu ikke op i biler. Nej. Det gør jeg ikke. Men selvfølgelig vil jeg da ikke have det med at køre sådan en fin en der. det er ikke lige fra min damemagnet det her. Det er det ikke. Farven er jo sådan babyblå, tror jeg, den hedder nærmest. Jeg tror ikke, jeg har brugt min PlayStation i et år eller sådan noget. Så, okay. Så det er ikke lige mig. Jeg kan godt lide at slappe af og se noget Netflix, for eksempel. Se nogle serier eller sådan noget. Ja. Og jeg læser lidt og ses med mine venner. Okay. Så jeg er ikke den der, ligesom de fleste andre på holdet, der går sindssygt meget op i, jeg ved ikke, hvor mange PlayStation-spil. Det har sgu ikke lige fanget mig. Nej. Jeg er lidt imod. Jeg vil gerne være så lidt på telefonen og alle de der computerhaløjser som muligt, og så være sådan social. Og en af de ting, vi har været glade for at opleve sammen med Gustav, det er alle de meget forskellige typer af venner, han har haft. Og det har været med til at skabe sådan en balance for Gustav, hvor han har haft sit fodbold, men også kunne slappe af med noget andet. Venner, der læser mange bøger, har interesse for filosofi. Så godt at sige, at Gustav også er begyndt at læse nogle bøger. Jeg føler ikke, når jeg læser nu, at jeg sådan går i skole. Det gjorde jeg sgu, da jeg gik i skole. Det var sådan, jeg gider godt nok ikke at læse. Men nu, når man sådan har mere tid, så er jeg sådan, jamen, så vil jeg egentlig gerne læse lidt mere, eller jeg lærer nogle ting. Holde hjernen aktiv på andet end fodbold. Jeg gik sammen med Olli, så vi er ligesom fulgt hinanden siden første G. Og også igennem Lyngby. Så det var meget dejligt, at vi kunne rykke op sammen og sådan noget. Ja. Så vi har haft lidt hinanden, ikke? Det, selvfølgelig har man været lidt sådan, når man har været så gode venner, at jeg da synes, det har været, at i starten synes jeg, at det var lidt ærgerligt, sådan at hvorfor kan jeg ikke også lige, og sådan nogle ting. Men vi har hele tiden snakket om, at vi skal sgu bare være glade på hinandens vegne, fordi vi godt vidste, at det ville gå op og ned. Altså, fordi det har nemlig svinget lidt mellem mig. Så var Olli lige pludselig udtaget, så var jeg ikke. Men så var det også omvendt, så var jeg lige pludselig udtaget, så var Olli ikke. Ja. Og selvfølgelig er det da ærgerligt, men
for en af os hele tiden, men nej, vi har prøvet hele tiden at holde, ja, bare være glade på hinandens vegne, så meget man nu kan, ikke? Altid i sport og elitesport, så er der nogen, der rykker lidt hurtigere, så er der nogen, der lige måske, så er der en skade, og sådan har det også været, tror jeg, med Oliver og Gustav, at de har jo sikkert været misundelige perioder på noget spilletid her og der, men i bund og grund, så er det i hvert fald min oplevelse, at de har støttet hinanden rigtig godt, ikke? Gustav kom ind som 12-årig, som en del af talentskolen. Som lille har jeg sådan hele tiden egentlig haft meget fokus på at bare hygge mig med at spille fodbold, bare nyde det. Så jeg har aldrig rigtig tænkt over, nu skal jeg virkelig gøre alle mulige ting, og været nervøs for ikke at nå mine mål og sådan noget. Jeg har egentlig bare hygget mig med at spille fodbold, og så hele tiden troet på mig selv. Frem havde et rigtig, rigtig stærkt årgang 98 hold med Gustav selvfølgelig som en af profilerne, og Gustav var en af de spillere, som vi fik kontakt til og fik inviteret ind og træne lidt med, så det var forholdsvis tidligt. Han allerede havde sådan sine første træninger i Lyngby. Og for at blive Superliga-spiller, eller også bare nå op igennem rækkerne i en Superliga-klub eller en professionel klub, hvad skal ungdomsspillere give afkald på for at få succes sådan et sted? De skal give afkald på mange ting. Jeg håber jo i bund og grund ikke, de ser det sådan. Kan man sige, for vores eget 17 hold, så har vi en tur til Aalborg på lørdag. Og udover at det er hele lørdagen, der går med det, så er det reelt set også hele fredagen, for nogle af dem hele søndagen. Jamen selvfølgelig som alle andre professionelle sportsudøvere, så for at man skal lykkes med sin passion, så er der en masse afkald, som der, jeg tykker, hedder fester eller også nogle ting. Det er der bare ikke plads til, hvis man vil nå helt til tops. Og ja, alkohol og sådan nogle ting, det bliver man nødt til at holde sig fra. Det har betydet, at han må gå lidt tidligere hjem end alle de andre, eller slet ikke tage afsted, hvis det var op til, afhængig af, hvornår kamptidspunkterne har været. Ikke? Så jo, det er da bestemt lidt hårdt nogle gange, når vennerne ringer og gerne vil i byen, og man bliver nødt til at sige nej. Men så tænker jeg bare ind og stille, jamen jeg gør det jo for et formål, ikke? Så det er jo egentlig okay. Jeg har sådan stille og roligt vendet mig til det. Igen har hans venner jo, altså de har ikke bare stået på sidelinjen og lokket ham, kom nu Gustav. De har forståelse for, at han gerne ville det der, så der har været den respekt. Og så har vi selvfølgelig også hjulpet ham alt, hvad vi kunne. Hvad med sådan noget fredagsslik? Er det også cuttet, eller? Ja, altså, i hvert fald dagen før kamp. Men han er også rigtig glad for mad. Altså, han spiser så meget, ikke? Så altså, det har også været sådan, at man lige sådan skulle have lidt styr på det i hvert fald, ikke? For han elsker mad. Ej, efter en kamp kan man sgu godt lige tage en lille faks kondi og en lille pose slik. Det er meget lækkert. Hvordan har Gustav taklet perioder, hvor det måske har været lidt udfordrende? Har I ikke mærket det hjemme, at der har været nogle perioder, specielle perioder? Ja, det har der været. Altså, og det er jo der, hvor jeg i hvert fald har været næsten mest stolt af ham. Ikke? Det har været de perioder, hvor det virkelig har. Og det har Gustav altså været ude for at have nogle slemme skader. Og der har han jo så løftet sig i den modgang, han har mødt